Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og velkommen til Læselyst. Programmet, hvor vi skal tale om spændende bøger, du kan låne på blandt andet Randers Bibliotek. I dag har jeg fået besøg af en bibliotekar fra Randers Bibliotek, og han er faktisk ikke kun bibliotekar. Han er næsten, hvad jeg vil kalde, en initiativtager inden for rigtig mange ting, og så er han faktisk også selv forfatter. Hans navn det er Jakob Holm Grosø. Velkommen til, Jakob. Mange tak, Stig. Du laver jo rigtig mange ting. Jeg tror, de fleste her i Randers i hvert fald, måske ikke i resten af Østjylland, men i hvert fald i Randers, har lagt mærke til dig på den ene eller anden scene, hvis jeg må bruge det udtryk. For du er her, der alle vegne. Hvor kommer den energi fra? Jeg tror, det kommer meget af, når man finder ud af, at man er god til noget, så synes jeg, man har en eller anden form for forpligtelse til at forfølge det. Og da jeg gik i gymnasiet, jeg var aldrig rigtig den bedste til noget som helst, heller ikke på universitetet. Men så kan jeg bare mærke, at jo mere jeg skriver, jo mere jeg holder foredrag op i biografen, eller jo mere jeg skriver klummer til avisen, så kan jeg mærke, at der er et eller andet her, jeg er god til. Og så dybest set handler det om for mig at give det videre til andre mennesker, altså formidlingen, hvad enten det er en introduktion til Saving Private Ryan, eller man skal snakke om Hobbiten. Det der med, at hvis jeg kan være med til at rykke lidt, vække lidt læselyst, bare i det små, så er jeg faktisk en glad mand. Og det giver mig rigtig meget energi. Det der også, når folk kommer hen og siger, hold kæft, det var en spændende introduktion, eller den måde, du lige vinklede det der med Tom Hanks rolle der, så bliver jeg en glad mand. Så det er egentlig ret simpelt. Når man er god til noget, så kan jeg godt lide at blive bedre, og så lever jeg også meget af den anerkendelse og ros. Og så også det her med at være i en by som Randers, hvor der er en masse, vi er ret privilegerede i den her by, men der er en masse drivkræfter, der er fyldt med passion. Og man har også en over for kommunen, der gerne vil støtte op om tingene. Så det er ret fedt at være i en by, hvor man kan mærke, at der er både en masse passion, men der er også en masse lyst og vilje til at drive ting fremad. Og det er også derfor for at være spændende at være. Jeg har været på Randers Bibliotek siden 2011. Det har konstant udviklet sig. Det er blevet federe og federe sted at være. Så det er jeg meget glad for. Altså med andre ord, det giver energi at være flittig her og der alle vejen. Ja, så giver det energi at arbejde sammen med mennesker, der også er flittige. Og det er det, jeg er så heldig på min arbejdsplads, at der er så mange ildsjæle, både på selve biblioteket, men også i biografen, i Benny Ray, i folk som dig. Altså det her med, at du har en masse energi, det smitter af på sådan en som mig. For jeg har brug for at arbejde sammen med andre mennesker. Det giver mig energi. Jeg er ikke bare typen, der bare sætter mig med mig selv, og så laver. Jeg skal simpelthen ud og være sammen med mennesker. Og hvis der er så mennesker, der er dygtige eller har passion, så lapper jeg det i mig, og så gør det min passion større. Så det bliver sådan et kredsløb, der bare giver positiv energi. Lad os gå tilbage til lige at finde ud af, hvem du er. Udover at vi selvfølgelig har set dig her der alle vejen, og du skriver jo også anmeldelser og skriver bøger, som jeg var inde på før. Men lad os lige gå tilbage en gang. Det her med bøgerne, var det noget, der kom til dig tidligt i livet? Ja, det kan man roligt sige, fordi min morfar, Frode Holm Petersen, han var søfartshistoriker. Skrev mere end 30 bøger. Mine forældres hjem var også spækket med bøger. Da jeg så fortsætter på universitetet, spækket med bøger, der får jeg et studiejob som bogopsætter på Det Kongelige Bibliotek, kommer ind i Diamanten derinde og ser magasinerne. Så det der med den fysiske bog har altid betydet noget for mig. Det der med, at man kan tage en bog frem, og så kan du nærmest fornemme de andre mennesker, der har læst den. Og hvis det er en bog, jeg altid har haft, så kan jeg huske, nå, den læste jeg lige, da jeg havde kærestesorger der tilbage i 1.G. Så der er noget taktilt, et eller andet, der driver ud af de der bøger, som bare, og så er det derfor, det er perfekt at være på et bibliotek, for ja, vi har ikke lige så mange fysiske bøger som før i tiden, men prøv lige at gå et smut ned på vores gamle magasin, så kan du mærke det der med, at bøger nærmest taler til dig. Så ja, bøger har altid været en meget stor del af mit liv. Og når du snakker på den måde, sidder jeg faktisk og tænker på, her er vi med en analog mand at gøre, der egentlig ikke læser digitale bøger. Kan det passe? Præcis. En gang imellem har jeg, for jeg laver lektørudtalelser for DBC, hvor jeg en gang imellem skal læse, og så får jeg den på en e-bog. Og det er aldrig rigtig godt for mig, fordi jeg synes jo, det er vigtigt, at i den her tidsalder sidder vi så meget og kigger på skærmen. Vi har vores smartphones, vi har vores iPads, vi har vores computer. Så der er et eller andet magisk ved at kigge på godt gammeldags papir. Også det der med at kunne have bogen op foran, så når man skal sove. Hvis det er en rigtig stor bog, kan det godt give et problem. Hvis det er Ken Follett for eksempel, så kan du få en stor bule. Men der er et eller andet unikt for mig ved fysisk bøger. Jeg har også en kæmpe tegneseriesamling hjemme, og en kæmpe filmsamling, flere end min hustru gerne vil have. Fordi man kan bare tage det hele digitalt op. Kan du ikke bare pakke det væk? Nej, der er et eller andet. Hvis jeg skal være rolig en dag, så sætter jeg mig ind i vores stue, og så sidder jeg og kigger over på min reol. Og så falder jeg til ro. Fantastisk. Andre har et akvarium. Du har en bogsamling. Ja. Jakob, stod du skrevet i bogen, at du skulle være bibliotekar, da du var? Overhovedet ikke. Slet ikke faktisk, fordi jeg begyndte jo på kunsthistorie på
Universitetet i København. Og det skyldes det, at mine forældre arbejdede i Bruno Rasmussen Auktionshus. Min morfar havde haft et museum, så jeg tænkte, det der kunne godt være en rigtig spændende vej at gå. Men jeg har egentlig altid helst ville filmvidenskab. Fordi min farmor og farfar havde en biograf i Hesselager, og min farmor tog mig med ind til specialvisninger, der var lille knægt. Og det der med et lærer, der åbner sig op for en, og de der fortællinger, der bliver kastet ud på. Så året efter, der faldt snittet på, jeg havde kun 9,8 dengang. Det faldt så lige til 9,8, og så kunne jeg godt komme ind på, eller kun, det lyder måske åndssvært at sige det, men jeg kunne ikke komme ind det første år, fordi jeg havde for lavt snit. Men så kom jeg ind, og så kan man sige, at der var det fedt. Og dengang jeg gik, jeg tænkte aldrig på job. Der var mange, de går i gang med uddannelse, og tænker, jeg skal have det job. Det var lysten til at lære om film, filmhistorie, filmklip, filmteorier. Alle de her ting, der forklarer mig, hvorfor at det er så spændende. Jeg har altid læst mange bøger ved siden af. Så var der en aften, hvor en af mine gode, eller Birgittes kusine, hun sagde til mig, jeg har set det der stillingsopslag op for Randers Bibliotek, der står der, bibliotekar DB kan skære en bibel eller lignende. Og så tænkte jeg, eller lignende, for de søgte en mediebibliotekar. De søgte en, der skulle formidle blandt andet film, måske en, der også skulle lave film. Og så tænkte jeg, det der, det lyder egentlig som et drømmejob for mig. Og på det tidspunkt sad jeg faktisk i et løntilskudsjob i Aarhus på noget, der hedder Litteraturen finder sted, som var nye måder at opleve litteratur på. Så jeg sendte den der ansøgning op til Randers Bibliotek, og så havde jeg sådan en lille kamera med, jeg havde gemt i en sok, og så tog jeg det frem under samtalen, og så sagde jeg, ved I hvad, hvis I ansætter mig, så kan jeg lave videoer, og jeg kan lave det med det her lille bitte kamera. Og det var ligesom, jeg ved ikke om det var det, der gjorde udfaldet, men det var ligesom der, hvor min karriere i biblioteksverdenen blev startet. Sidenhen er jeg blevet tillidsrepræsentant for bibliotekarerne, og sidste år blev jeg valgt ind i hovedbestyrelsen i Bibliotekarforbundet, så mit hjerte hamrer temmelig hårdt for bibliotekerne. Men det lå ikke. Ja, det kan da godt være, det har ligget i kortene, hvis man skal tale om skæbnen med min mor og far, det, og den måde, jeg har brugt Folkebiblioteket i Åbenrå på. Så det kan godt være, det har ligget i kortene, men jeg har i hvert fald ikke kunne se de kort. De har været skjult for mig. Lige indtil jeg kom til den samtale, og så har jeg så været på Randers Bibliotek siden 2011. Og det er jo sjovt, som de veje, vi vælger, kan føre os til ting, vi kommer til at holde så meget af. For det kan man mærke på dig, at de ting, du foretager dig nu, efter du er kommet på Randers Bibliotek, hvad enten det er jobbet i sig selv, eller nogle af de andre ting, der har været tillægsting, der er fulgt med, ja, så brænder du jo virkelig for det, og har en stor passion. Det er i hvert fald det, der driver mig. Altså, det er jo det, det er også det, jeg har kunne mærke. Ja. Og det giver jo den glæde, der gør, at man er en glad mand, når man går hjem, og så glæder man sig faktisk til, at man skal på arbejde igen næste dag. Og problemet kan jo nogle gange godt være, at det der med at adskille arbejde og fornøjelse, men det er jo noget, jeg hele tiden skal slås med, fordi når jeg er hjemme, skal jeg være til stede derhjemme for min familie. Men for mig, der har jeg kan aldrig leve i et job, der hedder 10-16. For mig, der er jobbet og fritiden smeltet sammen, men det er også derfor, jeg tror, jeg kan lave det så godt, som jeg gør. Fordi hvis jeg bare var på min pind fra det til det tidspunkt, og så lukkede alt ned, og så mødte op dagen efter. Et bibliotek og formidling er for mig ikke en fabrik. Det er noget, der er der hele tiden. Ja. Og samtidig med, at du har brændt for dit job og stillet op til at holde introduktioner til film i Hadsten Bio blandt andet og andre steder, deltage i En by i galaksen, faktisk være idémand bag En by i galaksen sammen med Benny Ray her, så har du faktisk også fundet tid til selv at skrive. En ting er anmeldelser, du skriver på nettet, ved jeg, og du laver lektørudtalelser. Men du har også haft tid til at skrive en bog selv, og hvad var det for en bog? Jamen, det var en bog, der hedder Randvejret, som udkom sidste år på Krimimessen, som jeg skrev sammen med en af mine allerbedste barndomsvenner. Hvor vi har også skrevet på det, der hedder Plant Pulp sammen, og Martin, som han hedder, og mig, vi har altid haft et ret tæt bånd. Og da vi så for nogle år siden sagde, skal vi ikke prøve at skrive en bog sammen, så sagde jeg, det er det, vi gør. Og så fandt vi ud af, at det der med at skrive to sammen, og to mennesker, der kender hinanden så godt, der hele tiden kan give hinanden feedback, det bliver en ret fed proces, og det gør, at vi er i gang med vores næste bog, som bliver færdig her i løbet af efteråret, og så skal den jo finde en sikker havn, altså et forlag, hvor den kan blive udgivet, og så kommer den næste år. Vi har også planer fremadrettet. Jeg har også selv en krimi i støbeskeen, som skal foregå i Skødstrup. Men det der med, der er jo heller ikke uendelig tid. Så der er nogle ting, de må ligge lidt på standby. Men en af de ting, jeg gerne vil skrive om i løbet af de næste år, det er også en fagbog om den amerikanske actionfilm fra 82 til 93, fra First Blood til The Last Action Hero. Mit møde med Sven Ole Thorsen sidste år inspirerede mig rigtig meget, fordi han er et utroligt spændende menneske, og han har jo netop været i det der spændingsfelt. Og man kan sige, det har ikke så meget med bøger at gøre, men jo, det har det. Fordi det er jo også passionen for en genre, og det er fortællingerne. Det er myterne i actionfilm. Folk tænker bare, en actionfilm, det render bare rundt og skyder hinanden. Nej, der er meget mere på spil. Der er en grund til, at så mange mennesker så det. Og nogle af filmene er store mesterværker. Så ja, det her med at skrive, tænker jeg på sigt, der er det noget, jeg gerne vil gøre meget, meget mere. Og nu ser du store mesterværker blandt actionfilmene. Kan du ikke lige nævne en enkelt eller to for os, hvis vi skulle få lyst til at se et mesterværk? First Blood fra 82,
som jo handler om Sylvester Stallones karakter Rambo, der kommer hjem med posttraumatisk stress. Han vil egentlig bare gerne hjem og møde sine gamle krigskammerater. Men de mennesker, der er i det her lille samfund, tvinger ham til at skulle finde de egenskaber, han har, som en dræbermaskine, frem igen. Og dybest set, så er det her, den moderne actionfilm begynder. For da man hører hans overordnede Troutman sige, hvis I går ind med 200 mand mod Rambo, så skal I tage 200 bodybags med. Fordi han er så sej. Men samtidig så er filmen dyster. Den har det her Hollywood-film i 70'erne med den her, det blødende sår, som Vietnamkrigen stadigvæk var. De kunne lave dystre film, og det fortsat lidt ind i 80'erne. Og så for mig, så kommer de helt store hovedværker, Total Recall med Arnold Schwarzenegger, som jeg også kommer til at snakke om senere, som er en meget intelligent actionfilm, der foregår på flere niveauer. Predator, igen med Arnold. Genial actionfilm ude i skoven. Så det er hele tiden det der, der er så meget fysisk energi i dem. Der er så meget maskulinitet. Og så er der også afsindig gode, hvis jeg skal kigge på moderne film i dag, så synes jeg, de er slappe i manuskripterne. De der amerikanske actionfilm, Die Hard, Bruce Willis, prøv at se, hvor tight, hvor skarpt og hvor spændende det er. Så der kunne man nævne hundredvis. Og så kunne man også nævne dem, de lidt sjovere, American Ninja, som måske ikke er nogen god film, men den har noget charme over sig. Så det er jo den der, ja. Og man kan sige, at nu nævner du Bruce Willis og Sylvester Stallone. Det er vel også to af dem, der reelt holder i det. De havde en periode, i hvert fald i Sylvester Stallones tid, hvor der ikke rigtig skete noget, og så vendte han stærkt tilbage igen og begyndte at lave actionfilm som en ældre herre, ikke? Og Bruce Willis, jamen altså, man ved, når man går ind til en actionfilm med ham, så holder den hele vejen nærmest. Jamen, og så det sjove ved Sylvester Stallone, det er, at nu har han jo afsluttet sagaen om Rocky, og i år får vi jo det sidste kapitel i sagaen om Rambo, som begyndte i 82. Og netop Stallone viser også, at jeg synes at faktisk, han er en ret god skuespiller, men han er en fremragende instruktør også. Et rigtig godt filmmenneske. Og det er også det, jeg kan huske. Svend Ole siger også, at en af de mest intelligente mennesker, han har mødt, det er jo Sylvester Stallone. Folk tror, han er den her dumme muskelmand, men der sidder skarpe hoveder på alle de der gamle action-drenge. Det var lidt til filmene, og det er jo netop også bøger, der er blevet filmatiseret, som vi skal tale lidt om i dag. Og hvad har du valgt at tage med til os? Jeg har taget en lækker lille blanding af forskellige ting. Noget, der er i forskellige genrer, noget, der er forskellige sværhedsgrader, noget, der er i forskellige længder. Men dybest set for mig, der handler det meget om, at hvis du spørger unge mennesker, hvad de laver, jamen rigtig mange af dem ser film. Der er ikke så mange, der læser bøger. Men hvis de så får at vide, at jamen, Hobbiten for eksempel, den er faktisk ikke så lang, og den er ikke så lang, fordi folk har det der med en bog. Hold op, det er 200 sider, jeg knækker nakken, ikke? Så hvis jeg kan bruge filmverdenen til at sætte lidt fokus over på bøgerne, så synes jeg, det er rigtig, rigtig spændende, fordi mange af de bøger, jeg har med i dag, det er ikke nogen, der kræver en PhD for at læse. Mange af dem er fantastisk skrevet, og det er også grunden til, at de er blevet filmatiseret. Alle dem, jeg har med her, det er fremragende bøger, som har fået deres nye liv igennem filmatiseringerne. Og der kan jo være nogen, der siger, jamen nu har jeg jo set filmen, så er der jo ingen grund til, at jeg så også skal læse bogen. Og hvad er så grunden til, at man skal tage og læse bogen? Jamen det er jo en spillefilm, bare et sted mellem 1,5 og 2 timer. Der er en masse plotafvikling, der er en masse flotte billeder, så der er ikke tid i filmen. Og mindre du taler om en Tarkovsky-film på 4,5 timer, så er der ikke tid til at gå i samme dybde med det. Karaktererne får ikke den samme plads, stemningen får ikke den samme plads. Altså jeg elsker film, det ved du også godt, men en bog kan noget andet, den kan åbne et helt andet univers op. Og det jeg synes, de rigtig gode filmatiseringer gør, det er, at de ikke nødvendigvis er en en-til-en gengivelse af bogen. Det er der nogen, der gør, og det knækker man tit nakken på. Bill August, Åndernes Hus, den blev meget rost, men den er jo lidt lille smule kedelig. Men det som de rigtig gode filmatiseringer gør, det er, at de tager essensen i bogen. Stemningen, om man vil det, og så omsætter den til et nyt værk. Og det er jo derfor, jeg vil sige, at du sagtens kan både læse bogen og se filmen, fordi i den ideelle verden, så er det to forskellige værker. Ja, de har den samme, de kommer fra den samme moderkage, kan man sige, men det er to vidt forskellige værker. Hvis du for eksempel, Altså, jeg har det jo også sådan, at ofte, hvis jeg har læst bogen først, så skal jeg vente et godt stykke tid, før jeg ser filmen, fordi filmen, som du selv siger, kan ikke have det hele med. Tanker og følelser kan beskrive sin bog, men er meget svær at nødvendigvis få ud på samme måde på en film. Det kan komme ud, men ikke helt på den samme måde. Og så det at sige, det helt stærke ved at læse en bog i forhold til filmen, det er også, at du selv får lov til at danne dig billederne. Og det er derfor, det tit og ofte er bedst at læse bogen først, fordi hvis du først har set filmen, så er det dælme svært at gå i gang med bogen, uden at have billederne fra filmen. Fordi billederne fra filmen bliver definitivt mejslet ind i vores hjerner. Vi to får nøjagtigt de samme billeder, når vi ser en film. Når vi læser en bog, ja, vi får de samme ord. Men de billeder, vi laver ind i hovedet,
kan være vidt forskellige. Og det er også derfor, der altid kommer, når der kommer en ny filmatisering, det der med, jamen han ser da ikke ud, som han gør i bogen, eller opfører sig ikke sådan der. Og det kommer 100 forskellige holdninger, fordi folk har deres forskellige holdninger til, hvordan Harry Potter skal se ud, hvordan Bilbo Sækker skal se ud. Og det er jo det, der er det helt fantastiske ved bøger, det er, at vi selv danner os vores egne billeder. Og lad os da tage fat på måske Hobbiten til at starte med, eller hvad for en skal vi lægge ud med? Lad os starte med Hobbiten. Ja. Og den er ikke særlig stor, når man tænker på filmen, hvor lang tid den var. Ej, det er jo det skægge ved Hobbiten, det er, at det er jo dybest set, nu er det lidt den her udgave, jeg har med nede fra biblioteket, en rigtig lækker udgave med store bogstaver og ekstremt flotte illustrationer i. Men dybest set, så er det jo sådan en bog, du læser på en aften. Og det er jo det der, det sjove ved det, den bliver jo til tre film. Og det er også det, hvis man skal være lidt kritisk over for filmene, så er det måske, som Bilbo Sækker selv siger i Ringenes Herre, jeg føler mig som for lidt smør smurt ud på for meget brød. Men selve romanen, som udkommer i 1937 af J.R.R. Tolkien, den er sådan et, for mig var det en af de bøger, jeg var med til at knække læsekoden på. Det er sådan en bog, du kan læse højt for dine børn. Og det er en bog, som bliver starten på Tolkiens gigantiske myteunivers. For det er det, man skal huske for Tolkien. Folk de siger, at han er faderen til fantasy. Det kan man så diskutere, om han er. Men dybest set så går han ind og skaber en mytologi, som han har bygget på keltisk, nordisk, slavisk, masse myter, kong Arthur-myten. Det har han taget sammen, og så har han skabt sit eget univers. Så Tolkien tror jeg ikke vil sige, det er fantasy. For ham der er det ligesom, der har han skabt et helt andet univers. Og den begynder jo egentlig, at han har nogle historier, som han læser op for sine børn, da de er små. Og de siger, far, det der, det er dælme godt. Og så fortsætter han med at skrive det. Legenden siger, at han startede med at skrive på, der var et hul i jorden, der boede en hobbit. Og det er jo ligesom, det er jo ligesom starten på det. Og det skal ikke ved den der, den så kom ud i 37. Der Tolkien er rigtig gode venner med C.S. Lewis. Det er manden bag Narnia-bøgerne. C.S. Lewis er protestant, Tolkien katolik. Men de er rigtig gode venner, og C.S. Lewis han skriver en fornem anmeldelse af Hobbiten, som gør, at den sælger rigtig, rigtig godt. Og så kommer forlaget der og siger, ved du hvad, Tolkien, vi skal bruge nogle flere hobbiter, vi skal bruge nogle flere bøger. Fordi C.S. Lewis, han kunne skrive, han spyttede bøgerne ud, det var Tolkien altid lidt misundelig på. Men C.S. Lewis, eller Tolkien, han går så i gang med at skrive, og det der så senere skulle blive Ringenes Herre, men den udkommer først i 54 jo, så der har vi for 37-4. Men det er også derfor, fordi Tolkien, han er det, jeg vil kalde en gardner-forfatter. Det er, at han skriver en sætning, så kigger han på den et stykke tid, så falder sætningen til jorden, går i forrødnelse, så bliver den til noget nyt, vokser op, bliver til en ny sætning. Så han tager helt ufattelig lang tid om at skrive det, fordi han ligesom gør det stille og roligt. Der bliver klippet små skud af her og der, og han ude i hans garage, der hvor han boede i Oxford, der var, jeg læste en biografi, og en journalist var ude at besøge ham, og han siger, det var som at træde ind i sådan et helt utroligt univers. Der var kort over den her verden. Altså, Tolkien, han på den ene side har han jo den her som Oxford-professor, og så på den anden side har han den der myteskaberen gennem de sig. Og det skal ikke ved både Hobbiten og Ringenes Herre, og for eksempel Edderkopper spiller en rigtig central rolle. Og der er den her historie med Tolkien, der vokser op faktisk i Sydafrika. Hans far var bankmand, kommer først tilbage til England senere. Da Tolkien var en lille dreng, render han rundt ud i haven og bliver bidt af en tarantel, altså sådan en kæmpe stor edderkop. Og der folkene siger, så det er det, der har sat det i gang, at han er bange for edderkopper. På et tidspunkt der er Tolkien i, og det er længe før han har skrevet dem her, der er han i Østrig, hvor han ser et postkort af en mand med en stor hat, stor skæg, hvor der står, det er Berggeist. Det er ham, der siden han bliver til Gandalf. Så Tolkien har igennem hele sit liv opsnappet myter. Han har set i det smukke England, han har boet, har han set, hvordan industrialiseringen begyndte at komme ind og ødelægge landskabet. Og industrialiseringen med Saruman og alt det her i de onde i hans store mytologi fylder utrolig meget. Så Tolkien har ligesom bygget myten op, også fra da han var med i Første Verdenskrig. Så han har taget alting fra sit eget liv, splandt det sammen med store urmyter fra vores samfund, og så har han skabt sin egen myte, der starter med den her lille, fine børnebog fra 37. Og det skal ikke ved den også, det er jo også for eksempel, den er jo ikke tænkt, da den bliver skrevet, at den ikke tænkt, som om den skulle have en fortsættelse. Men det skulle den jo. Så han skulle ind og revidere nogle ting i den. Og for eksempel fra første udgaven til anden udgaven, der på et tidspunkt siger Gollum i anden udgaven, stop den tyv Sækker! For det var slet ikke med i første udgaven. Der var det ikke tænkt, at Gollum skulle kravle ud og forfølge ham. Så på den måde så blev det sådan en stor succes, at han blev nødt til at gå tilbage og videre. Men dybest set så er den her bog, som jeg vil anbefale til alle, dig, mig, børn, voksne. Hvor gamle skal børnene være? 10 år. 8-10 år. Fordi ja, det vil jeg sige. Du kan godt læse højt, den højt formel fra de er 8.
Fordi det er et eventyr. Vi har troldmanden, der henvender sig til den lille hobbit, sammen med nogle dværge, og mine damer og herrer, vi skal ud på et eventyr. Vi skal ud og finde dragen Smaug skat, og så er det ligesom en rejse igennem visse områder af Tolkiens store Middle-earth, som jo er meget lille på det her tidspunkt. Det folder han så senere hen ud i Ringenes Herre, og så i Silmarillion, som er bogen, der først blev udgivet efter Tolkien døde i 77, hvor det så var hans egen søn, Christopher Tolkien, der skrev den færdig. Og så kan man sige, at det, der er helt fantastisk ved det her, det er jo, at Peter Jackson, den new zealandske instruktør, der lavede de her splatterfilm, Braindead, Bad Taste, at det er ham, man vælger til at skulle lave Ringenes Herre. Og for mig der er det jo sådan et, det er jo sådan et punkt, hvor jeg kan sige, jeg ved faktisk ikke, hvad jeg bedst kan lide, om jeg bedst kan lide bøgerne eller filmene. Nu taler vi om Ringenes Herre. Hobbiten vil jeg gerne lige tale lidt om, fordi jeg er også ret pjattet med Hobbiten-filmerne. Men der får du faktisk det her eksempel på, at et værk, altså filmatiseringen, får sit helt eget liv. Fordi han gør noget helt andet. For eksempel Slaget ved Helm's Deep. Det fylder 8 sider i bogen. Det fylder 1,5 time i filmen. Ikke? Og også det her med Hobbiten, at det er blevet til 3 film, der var over 2 timer. Og det han så har gjort, Peter Jackson, det har puttet nogle myter ind fra Silmarillion og andre steder. Men dybest set, den første af Hobbiten-filmerne er fantastisk. Da jeg så den for 2011, der var det som om, jeg blev taget tilbage til Middle-earth. Det var som om, du ved, når man besøger en bodega, man ikke har været i mange år, men der er nøjagtigt den samme stemme. Der sidder de samme typer derinde, man får den samme øl, man rafler, man sidder der, det er ligesom at være hjemme igen. Så synes jeg, der gik lidt for meget CGI i den i de senere film, men for mig der er det her et hovedværk inden for både fantasy-genren, selvom Tolkien måske ikke vil kalde det fantasy, og så inden for børnebøger. Fremragende bog. Og fantasy-genre var jo ikke så meget fremme, dengang han levede, havde nær sagt. Nej, det var det ikke, og så tog hippierne tog den til sig, og med Troels Kløvedal, det blev sådan, det voksede større og større, så kom alle rollespillet, og så kører den, og så har Peter Jacksons film givet endnu mere vind til det. Så kommer 9-11, hvor man så efter det har brug for noget virkelighedsflugt, så får Harry Potter fod under vingerne, ikke? Og så ligesom er det er det her eskapisme, og hvor man får lov til at komme med i et andet sted. For dybest set, så er Tolkiens univers jo kamp mellem det gode og det onde, og den her udvikling, du har fra barn til at være voksen, og så den hans helt smukke tanke om, at det er de små hobbitter, de små, mest uanselige, den mest uanselige race, det er dem, der kan forløse den store, onde konflikt. Det synes jeg er en meget, meget smuk tanke. Er Tolkiens bøger svære at læse? Altså, er det nogen, der kræver lidt større evner end så mange andre krimi og alt muligt andet? Skal man være lidt bedre læser for at komme ind i hans univers, når man går i gang med Ringenes Herre? Hobbiten er lige til, men Ringenes Herre, den fik jeg i konfirmationsgave. Det tog mig 3-4 år, før jeg fik læst, fordi ved første øjekast, der kan den virke meget, meget kedelig. Meget, meget langsom. Og så er der helt det her med det der mytiske lag, du kan få med under. Det kræver noget, så den er ikke... Det er ikke nogen nem bog at læse, det synes jeg ikke, det er. Og så Silmarillion er jo bare en samling af tekster og mytetekster. Så han starter ud i det helt blide med en børnebog, og så bliver det noget andet. Så ja, den kræver noget, men det synes jeg også, fordi det, den kræver noget, men det, du får igen, det har jeg sjældent oplevet i en bog, som da jeg rigtig knækkede koden til Ringenes Herre, hold da op. Det der, hvor man fornemmer det der lag, han har lagt bagved, de der rejsebeskrivelser, naturbeskrivelserne, altså det er sublimt. Og hvis man lige tager en sammenligning mellem filmene og bøgerne, du har været lidt inde på det her, kan man være så fræk at sige, at de henvender sig til to forskellige målgrupper? Jamen det kan du. Du kan jo sagtens, fordi netop filmene, den er jo, der er mange flere, der ser filmen, der læser bøger. Og man kan sige, at Ringenes Herre kommer også frem der på det tidspunkt, hvor der er rigtig mange, du ved, med live-rollespil ude i skoven. Det får et kæmpe, kæmpe mæssigt hug. Og også folk, der i hele gennem det, jeg tror, der er mange, også i min omgangskreds, der i hele gennem hele deres ungdom, har kigget på det der mammutværk Ringenes Herre, og tænkt, det magter jeg ikke. Så kommer filmen. Det er bare lige 2,5 time, popcorn, cola, og så kan du gøre det. Og så har jeg faktisk også hørt mange, der efterfølgende, efter de har set filmen, er begyndt at læse bøgerne. Det er jo det der med, når du har, vi mennesker er jo skruet sådan sammen, at hvis det er noget, der ser for uoverskueligt ud, så kan vi godt hoppe over, hvor gaden er lavest, og så se filmen. Man kan sige lige præcis med Ringenes Herre, synes jeg, det er okay, fordi de film er så magiske. Det er jo det der med, at du kan... Jeg har aldrig oplevet det på samme måde, at en filmskaber har skabt et så utroligt univers, som det lykkedes for Peter Jackson. Det er for mig... når jeg laver min top 5 over bedste film nogensinde, så ligger jo Raiders of the Lost Ark, Indiana Jones, så Star Wars og New Hope, og så kommer Fellowship of the Ring. Så det er for mig helt deroppe, hvor fuglene synger, og det er bøgerne også. Jeg må sige, det er filmen af eminent. Jeg har desværre aldrig selv læst... Men det må du komme i gang med, Stig. Det er jo kunne komme ned og låne på biblioteket. Ja, vi har det fine ud. Og de lånes digitalt også, det er jeg mest til, så er det ikke så tunge. Ja, det er rigtigt. Men du har også taget andre bøger med til os, Jacob. Jamen Stig, der skal vi også ud på en rejse, men det er en lidt
anden rejse. Det er den bog, Cormac McCarthy's, der hedder Vejen. På engelsk, The Road, fra 2006, vinder Pulitzerprisen for fiktion i 2007. Og hvor Hobbiten er sådan en glad bog, det bliver man dejlig. Det er en dejlig eventyr. Så er Vejen en helt anden boldgave. Det er den grummeste, smukkeste bog, jeg nogensinde har læst. Og med det mener jeg, at den gør så ondt at læse, men den er skrevet så smukt og med sådan nogle vigtige tematikker, at det går helt ondt. Før jeg lige fortæller, hvad den handler om, så vil jeg lige sige, efter jeg har læst den, så gik jeg ned til mine unger, der lå og sov, og så gik jeg bare hen og holdt lidt om dem, for jeg skulle lige mærke, at de var der. For den bog her, det er ikke for børn. Den foregår på et eller andet tidspunkt i unavngiven fremtid i USA. Der har været en eller anden form for katastrofe. Det beskriver bogen aldrig. Det er en af de rigtig gode ting ved den. Der er en far og en søn. Moren er død. De fleste mennesker er døde. Dem, der er tilbage, er enten kannibaler eller folk, der prøver at overleve fra den ene dag til den anden ved at finde mad. Faren, han har så et projekt om, at ham og sønnen, de bliver aldrig omtalt som anden end faderen og drengen. At de skal ud til kysten. For der tror han, at frelsen er ude. Det er jo et klassisk træk for den postapokalyptiske genre, det her med det utopia. Du ser det også i en film som Waterworld, og i alle de her gode film, hvor man tror, at der er noget bedre. For det er jo det, der skal holde os kørende i en verden, der dybest set er gået under. Der har man troen på, at noget findes bedre. Så de begynder på den her vandring ud af vejen, og kommer så til at opleve mange grumme ting, og jeg vil overhovedet ikke afsløre, hvad der kommer til at ske. Men jeg kan bare sige, at han skriver, vil jeg mene lige så godt som Hemingway. Altså, der er en så stærk prosa her. Han er meget sparsommelig med ordene, så det er meget op til læseren selv at danne sig billederne. Men det er skrevet på den måde, at når faren han går ned og tager fat i en konservesdås, så kan man nærmest mærke den, og hånden rører den, selvom han ikke bruger mange ord på det. Du kan fornemme de her rynkende æbler, der er på træerne. Du kan fornemme det her samfund, der er i forfald. For normalt så kan man sige, at den postapokalyptiske genre, som jeg vil mene, den her indskriver sig i, det er jo sådan en, man kender fra Walking Dead, du kender fra Stephen King's The Stand. Det er jo den her klassiske urfortælling også, der starter med Johannes åbenbaringen, hvor jorden går under. Hvordan den så gør, atomkatastrofer eller sådan noget. Men her der er jorden gået under, vi får aldrig at vide, hvorfor. Vi får heller ikke vide, hvad der er sket med moren. Vi får heller ikke særlig meget at vide om noget som helst. Så det dybest set, så bliver det en fortælling om kærligheden mellem faren og sønnen. Den her kærlighed, der har overlevet igennem alt det grumme. Den her kærlighed, hvor der er en far, der vil gøre alt for sin søn. Jeg bliver helt, når jeg tænker på den, jeg får helt gåsehud. Fordi det er sådan en bog, alle bør give dem chancen for at opleve. Selvom det er som at få sådan et knytnæveslag i maven. Men bagefter føler du, at det er et vigtigt knytnæveslag, du har fået. Det er ikke bare ligesom exploitation, hvor man skal se vold og blod og alt det her. Og det her, det er simpelthen en afsøgning af nihilisme, af kærlighed, af tro også, fordi hvad tror faren egentlig på? Hvad tror sønnen på? Hvor meget man kan læse religion i den, hvis man også gerne vil. Men det der er det fantastiske ved den, det er alle de her åbne pladser, der er, hvor du som læser selv får lov til at danne billederne. Så det er et for mig klart en af de bedste bøger, der nogensinde er skrevet. Jakob, det er jo fantastisk, som du kan fortælle omkring de her bøger og de her film. Man kan mærke din passion og dit bankende hjerte for både bøger og film, når du fortæller. Men alting har en ende. Udsendelsens 30 minutter er ved at være gået, så jeg bliver nødt til at sige tak for denne gang. Men jeg håber, du har lyst til at kigge forbi igen i næste uge og fortælle videre om de bøger, vi ikke nåede. Meget gerne, Stig. Jeg glæder mig rigtig meget til det. Og dermed er jeg nået frem til vejs ende af læselyst i denne her uge. Men som I hørt, jeg har fortalt, Jakob Holm Krogsøe vender tilbage igen i næste uge og fortæller lidt mere. Tak fordi I kiggede med.